Søren og Helle, hvordan går det med jer og jeres tre børn? Har I det godt? Og vi er ude på mit arbejde for at se håndbold i dag, og også for at prøve at spille håndbold. Lyder det ikke bare dejligt? Det synes jeg, at det gør. Venlig hilsen, Maria og Louise.